Ja, Mingård, det blev til et forlig her i Middelfart, efter at Hillerød var på besøg. 2-2. Hvad har du at sige til kampen i dag? Jamen altså, vi mødte et rigtig fint indstillet og godt spillende Hillerød-hold, og i første halvleg der havde vi store problemer med at håndtere deres opspil, og derfor så blev det en kamp, hvor vi kom til i første halvleg og løb bagefter. De producerede så ingen chance, og derfor var det selvfølgelig dumt, at vi laver et dumt straffespark, som gør, at de kan gå til pausen med 1-0. Så får vi på en pæn måde snakke lidt i pausen om, hvad der eventuelt skal ske i anden halvleg, og drengene går så ud og udligner med det samme, og det der så er vildt overraskende, det er jo så, at vi så indkasserer et mål hurtigt efter på direkte koncentrationssvigt, og det blev så op ad bakke, så kommer drengene tilbage og laver lynhurtigt 2-2-mål, og for deraf, der har vi jo teten og bør også lave det tredje mål, producere også de chancer, der skal til, men en skuffende første halvleg og noget bedre anden. Efter tre kampe, så er vi jo stadig ubesejret, men stemningen inde i omklædningsrummet, den er jo ikke helt derhen af. Hvordan kan det være? Jo, men jeg håber da så sandelig, at drengene er godt klar over, at vi i øjeblikket ikke spiller med det niveau, vi har hele vejen rundt. Og det er selvfølgelig nok derfor, at der ikke er jubelscener, fordi at vi skal vinde fodboldkamp, og vi skal præstere på et højere niveau, end vi har gjort de sidste to kampe. Og det tror jeg, alle er godt klar over, og det ved de også godt, vi kan. Så selvfølgelig hænger man lidt med klarinetten, når det er sådan, at tingene ikke lykkes. Det, der er vigtigt, det er, at vi trods alt viser moral og ikke knækker sammen til 2-1-mål, men kommer tilbage og styrer kampen den sidste halve time, og det må vi tage med videre. Tak for det, Jørgen.